Vi hører ofte, at Danmark skal leve af nye og avancerede idéer, men Post Danmark er bevis på, at Danmark også kan klare sig med det modsatte ude i den store verden. Posten er nemlig på vej ind på det kinesiske marked med en flere hundrede år gammel teknologi. When you see the image through the reduction glass, you can see how the lines are melting together. Et postkontor i Beijing. De unge kinesiske frimærkekunstnere i nærkontakt med det danske kongehus. This is Danish king on a horse. Jeg skal lære dem at transformere sit kunstnerskab ind til den ene specielle teknikken, som er gravyr. Post Danmark har indgået en kontrakt med det kinesiske postvæsen om en uddannelse, der skal øge kvaliteten af kinesiske frimærker. Og det er ikke tilfældigt, at valget er faldet på Danmark. De har set vores frimærker, specielt et frimærke, som blev kåret til verdens bedste frimærke tilbage i 2006. Men det var det her frimærke her, som blev kåret til verdens bedste herude i Kina faktisk. The polishing steel. Normalt når danske virksomheder eksporterer til Kina, så handler det om højteknologi. Her handler det om det modsatte. Det handler om en graveringsteknik, der har sine rødder helt tilbage i middelalderen. Stålstiksgravering af frimærker er en kunstart, der beherskes af ganske få. I Danmark er der to. I hele verden måske 100. First take a look there. Og i Post Danmark glæder man sig over, at kineserne kan se det vigtige i at lære teknikken. Graveret frimærke er jo et lille grafisk blad i sig selv, og ikke en reproduktion. Og det er nu præcis det, for at du får jo, det er det som skiljer frimærken då ifrån allt annat tryckt media idag. Turn around your hand. Post Danmark tjener penge på uddannelsen i Kina, og samtidig så håber man på at tjene penge på at sælge danske frimærker. En tredjedel af verdens frimærkesamlere er nemlig kinesere, og det kan gå hen og blive en rigtig god forretning. Det er nemlig rigtigt. Gravøruddannelsen løber i øvrigt over de kommende 2 år.